Flytning og transport af HP SmartTank 670, 720, 750, 790, 6000, 7000, 7300, 7600 printer Gør din HP SmartTank-printer klar til at blive flyttet til et andet sted hen, eller transporteret til et servicecenter. Flyt printeren til en nærliggende placering. Sluk for printeren. Tag netledningen og andre kabler ud. Løft blikadgangslåen. Sørg for, at alle beholder dækslet og lå er lukket, og luk derefter blikadgangsløren. Fjern alt papir i papir- og udskiftspakkerne og luk den derefter. Hold printeren vandret, når du flytter den til et nyt sted. Forsigtig! Undgå at vippe printeren eller vende den på hovedet. Tilslut netledningen og alle andre kabler og tænd derefter for printeren. Transporter printeren til en fjernliggende placering eller servicested. Sluk for printeren. Tag netledningen og alle andre kabler ud. Løft blikadgangslågen. Sørg for, at alle beholder dækslet og lå er lukket. Tryk på den grå knap på dækslet til printhoderne, for at frakoble blækslangerne. Luk blækadgangslågen. Fjern alt papir i papirudskiftspakkerne og, og luk den derefter. Find en kasse, som er stor nok til, at både printer og indpakningsmateriale kan være deri, som f.eks. den originale kasse, som printeren blev leveret i. Bemærk, det er ikke nødvendigt at komme printeren i en kasse, når den skal transporteres, men det medvirker til at forebygge skader og uheldige spild af blæk. Sæt printeren i en plastiktransportpose, som var en original kasse, eller en anden plastikpose, som er stor nok til både printer- og indpakningsmaterialet, og træk derefter eller tape det øverste af posen til, så den bliver forsejlet. Pak printeren sikkert med det originale skum eller andet indpakningsmateriale. Kom printeren i kassen og tab derefter kassen til. Hold printeren så vandret som muligt og transporter det til den ønskede placering eller servicecenter. Forsigtig, undgå at vippe printeren eller vende den på hovedet. Når du er fremme ved den nye placering, skal du pakke printeren ud, sætte den på en jævn overflade, der hvor du forventer at skulle bruge den. Hold printeren vandret, tag den ud af kassen og plastikposen og sæt den derefter på en jævn overflade, der hvor du forventer at skulle bruge den. Løft blækadgangslågen. Træk i dækset til printhuderne for at slutte blækslangene til igen. Luk blækadgangslågen. Tilslut netledningen og alle andre kabler og tænd derefter for printeren. Du er nu klar til at udskrive. Klik på fanen Afspilningslister i af YouTube for at finde HP-videoer på andre sprog. Og søg på vores kanal for at finde officielle supportvideoer for HP.